sammen og velkommen til den her video, som i dag bliver en vlog fra Roskilde Dyrskue. Ja, mig og Clara. Ja, sig hej til vloggen. Hej. Mig og Clara, vi er lige kommet ned på dyrskuepladsen, og vi har lige sat os ned ved 4H for at se noget pony games. Så det er bare skide. Og Clara, hun har hun har snacks med. Ja, det er det lige nu. Og det er bare... Det er bare skide fedt. Nå, Clara. Hvad har du købt? En lyserød grime, når han skal på sommerdress. Og egentlig en orange den samme. Sådan. Ja. Jeg har også fået købt. Okay, vi har lige været over og kigge på nogle hesteting og sådan noget, og nu er vi nede ved den ene ring og se noget eller andet mønstringskonkurrence. Eller hvad hedder det? Gangerskonkurrence. Vi skal bare lige finde noget skygge. Er ikke klar? Jo. Det er lidt pissevarmt. Det er sådan der virkelig, virkelig varmt. Så. Jeg tror, det er 25 grader. Og det næste hold består kun af én hest, og det er den nordsvenske. Nu går vi ned og kigger på heste, hvor omkring vi er nede ved tinkerne. Så det er meget spændende. Hun skal lige bestemme sig for, om hun skal prøve den eller ej. Og dine solbriller af. Skal jeg gøre det først? Ja, det kan man godt se. Men det ligner, den er behageligere på. Den er faktisk rigtig, rigtig blødere på. Bare lige kig. Nede ved nogle af de der hestestande. Altså nede ved rustikken. Hej, Sille snakker lige telefon. Ja, det er så sejt. Og vi snakker lige med Julie, fordi ja. Så vi kan lige prøve at finde den. Det er bare lidt unaturligt at få dem at spise det. Nu er vi på vej. Nu er vi på vej over at finde Julie. Og vi ja. Ja, hej Julie. Det er godt. Julie. Cecilie prøver at bølge det. Nu har vi lige været nede og kigge på noget med ridestyr. Jeg ved ikke, hvad Clara sidst har filmet, men det var nok noget med, at vi var med i Julie. Eller et eller andet. Ja, nu skal vi ned og kigge på nogle kyllinger. Det er Clara siger, at man kan holde kyllinger hernede. Kan man? Altså godt. Det skal vi, og så skal vi ned til noget spring bagefter.
Clara, hvad ser vi? Vi ser spræk. Hej alle sammen. Nu blogger jeg lige for Cecilie, fordi hun lige var ude at tease. Vi har lige været ude at se noget spræk. Og nu skal jeg over og købe noget sæbe. Eller Cecilie skal også med. Fordi ja, ja. Og så tror jeg lige, vi skal finde Julie. Jeg ved det ikke. Og så tror jeg, vi skal tage hjem af. Så skal det være, at vi lige skal have en pandekage. Fordi jeg har virkelig meget lyst til en pandekage. Jeg ved ikke med Cecilie, men jeg skal jo. Ja, så. Ja, hej hej. Finder du noget? Jeg kan godt lide det her. Det koster 425 kr. Ja. Det er så mange penge. Ja. Ja. We'll keep on crawling back until we lost it all. Basking the glory, the highs and lows. No matter how far gone we are, we don't let go. The things we do.